Rigtig hjertelig velkommen til Telia eSports Series. Jeg hedder Niels Forsberg, og jeg står her i dag sammen med Kasper Witt. Hvordan styrer man et League of Legends hold uden at spille League of Legends? Ja, på samme måde som man styrer hvilken som helst anden flok af mennesker inden for en branche, man ikke har branchekendskab til. Altså det vi kan fra Astralis Group, og det jeg gør som øverstkommanderende, det er jo at finde nogle dygtige trænere. Så det der med ikke at vide noget om det, det er måske ikke så afgørende, hvis vi finder nogle trænere, som rent faktisk ved noget om spillet. Den viden, vi bringer, Astralis Group bringer ind til for eksempel vores LoL-talenthold, det er jo måden at samarbejde på. Det er jo alt det, der gør, at taktikkerne fungerer. Altså, vi tolererer ikke spillere, der har toxic behavior. Altså, det går simpelthen ikke, fordi det første, det gør, det er, at det dræber dit eget hold. Altså, folk, der ikke kan opføre sig ordentligt, når man taler med de andre. Det er jo den største hindring for at opnå succes. Hvad er ambitionerne så? Altså, vores ambitioner er helt klart over en længere tidsrække, at vi kan udvikle nogle spillere, som er gode nok til at komme på vores LEC-hold. Hvad er det så, som en liga som Telia eSports Series kan bidrage med til at få jer til at nå det mål? Jamen, vi synes helt klart, at Telia eSports Series, det er et rigtig, rigtig godt initiativ. Og det er et rigtig godt niveau for vores unge spillere at starte her. Er der i den forbindelse noget, vi kan sige ud til gamerfamilierne derude? Nej, jo, men altså måske have et vågent øje med vaner. Noget af det, vi også kæmper med, helt op på LEC-niveau, det er forståelsen af, hvor mange timer kan man egentlig træne produktivt. Altså, der bliver trænet alt for meget, og der bliver spillet alt for mange timer om natten. Altså, sørg for, at man har sunde, normale, vil jeg kalde det, vaner. Det er alfa og omega for forældrene i en tidlig alder, ikke? Det er utrolig svært at komme af med dårlige vaner for at få gode vaner ind. Man kan lige så godt starte med de gode. Altså, at finde ud af at træne ordentligt. Fordi der skal rankes derudad, som du sagde. Man skal jo få nogle mekaniske skills. Men det skal bare gøres i den rigtige mængde. Hvad motiverer dig til at stå op hver morgen og være så Kasper Witt cool? Det her med at prøve at lave den røde tråd og lave vores egne spillere, det er så utroligt inspirerende for os i Astralis. At hjælpe andre på vej i deres udvikling, det synes jeg er utroligt motiverende. Nu kan jeg se, at vores tid er desværre ved at være gået. Det er en fornøjelse at være med, og jeg glæder mig utrolig meget til på mandag, når vi starter. Jeg håber, at alle får en fed omgang League of Legends, så først og fremmest med Astralis talent, men også med alle de andre hold. Vi vil i hvert fald herfra ønske især Astralis talentholdet og alle andre, der har meldt sig ind i Telia eSports Series, en rigtig god sæson.